Lad os sætte os ned ved et forhold. Nå. Det tror jeg alligevel ikke, jeg kan... Jeg ville godt kunne prøve, om jeg kunne holde trit. Men jeg tror, jeg også ud! Ja, det er jo ikke den måde, vi plejer at underholde hinanden på, men hr. Lars Løkke Rasmussen, jeg har ikke trukket det fra i taletid. Nej.